Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det torsdag den 18. november, og jeg har glædet mig sindssygt meget til den her dag, fordi i dag der skal jeg altså til Paris. Jeg skal til Paris, og klokken den er lidt i 1. Jeg har faktisk bare taget det helt chill. Jeg vågnede sådan, da jeg vågnede klokken 10, tror jeg. Og så lå jeg lidt i min seng, stod op, tog et bad, spiste morgenmad og pakkede. Fordi vi skal være afsted i 4 dage, eller 4 overnatninger. Og vi har lejet sådan en mega fed Airbnb lige ved Triumfbuen. Nå ja, og hvis I vil vide, hvem jeg skal med, så er det Sille, Sara og Aje. Så det er mine bedste veninder, jeg skal med, og jeg glæder mig bare sygt meget. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvem der ikke har været i Paris. Jeg ved, at Sille ikke har. Jeg har i Paris 2 gange. En gang med min familie i 2014 i sommerferien, og en anden gang på sådan en endagstur. Så ja, klokken den er som sagt lidt i 1, og vi skal altså flyve her 10 minutter over 3. Så ja, min veninde Sille, hun har allerede tjekket os ind, så det er derfor, vi ikke stresser sygt meget med at komme ud i lufthavnen. Men vi har alligevel sagt, at vi skal mødes derude senest 13.30, så det passer helt perfekt. Og vi rejser simpelthen bare med håndbagage, så det har været lidt sværere at pakke den her gang, fordi at man må som sagt ikke have flydende ting over 100 ml. Og alt skal kunne passe ned i sådan en lille plastikpose. Men jeg har altså pakket, og min mor har været så sød, at jeg måtte låne hendes lille håndbagagekuffert. Så ja, her der har jeg lige lidt tøj til 4 dage, nogle festtoppe og pyjamas, sokker, underbukser. Og ned i den her lille folder, der har jeg mundbind og vatrundeller og vatpinde. Fordi ja, man skal gå med mundbind overalt dernede, det er faktisk lidt nederen. Den her, der har jeg min MacBook, og så har jeg alt muligt teknisk. Jeg har min makeup og paraply, hårbørste, krøllejern, oplader til diverse ting, en forlængerledning. Fordi at, der tænkte jeg lige smart. Det kan jo være, der ikke er særlig mange stikkontakter til rådighed, og hvis vi alle sammen skal oplade vores det ene og det andet, og jeg også skal oplade mit kamera, så tænkte jeg, lad mig lige være smart. Ørepropper, når man skal sove. Og så har jeg fedtet alt mit flydende i den her plastikpose, min mor altså gav mig med. Så ja, jeg er klar til at gå. Nogle af mine andre veninder, de har bare pakket i fucking 2 dage, og jeg pakkede på en halv time, lige inden vi skulle gå. Inden på Apples app påmindelser, der havde jeg lavet sådan noget Paris pakkeliste, hvor jeg havde sagt alt, hvad jeg skulle have i min håndtaske, min kuffert og i min toilettaske. Så sådan, jeg har fået krydset alt af, og nu ved jeg, at jeg ikke mangler noget. Jeg har også min elskede håndtaske her, hvor jeg har lidt sager nede, og en bog, jeg skal læse, og pas. Meget vigtigt. Så nu ringer alle. Kender I det? Hey. Hej. Ej. Nu er jeg totalt stresset igen. Nå, men jeg har i hvert fald min kuffert klar, så nu synes jeg bare, at vi skal tage afsted. Hej vloggen. Okay, så lige nu der er vi kommet til lufthavnen. Vi kunne ikke printe det automatisk derovre på de der maskiner, fordi på grund af covid-19. Så nu står vi i den her Air France-kø, og vi har... Air France. Hvor er det, vi skal have? Hvilken Paris lufthavn? Charles de Gaulle. Sille. Charles de Gaulle. Og her der er Sille, og her der er kriminelle Sara. Så står vi ved vores gate, og vi venter faktisk bare på, at vi må gå ombord. Charles de Gaulle. Så sidder vi i vores fly, og vi sidder her på vores pladser. Jeg har været så heldig at få vinduespladsen. Sara is sitting here. Sara. Så vi er simpelthen kommet op i luften, og vi er kommet over alle lagskyer. Så vi kan se, at der er dejlig blå himmel ude foran nu. Sille og jeg vil gerne lige vise, hvad vi læser. Jeg læser den her bog om stjernetegn, og det er rigtig spændende. Hvem har givet den? Hej. Og jeg læser den her bog, Why Men Love Bitches. Og den har jeg fået anbefalet af Sara, så den er rigtig god. Okay. Hey guys, så lige nu der er vi landet i Paris Lufthavn, og det er en kæmpe lufthavn, vi er i Charles de Gaulle. Vi har købt nogle her metrokort, som vi skal lige have lagt et foto på. Så står jeg bare og siger, hvad betyder nom et prenom? Hvad betyder det? Navn og efternavn. Sille sidder lige i den der fotobok og får taget billedet, som der skal på hernede. Så kan vi køre rundt i metro hele turen. Nu
er vi endelig kommet til vores lejlighed. Klokken den er 8:45, og jeg har vitterligt ikke spist noget siden i morges. Så jeg er rystesulten. Jeg mangler vand og det hele. Så nu går vi ned på sådan en italiensk restaurant, for vi havde virkelig brug for bare flæske noget pizza eller sådan noget. Den ligger 450 meter herfra, og ja, pigerne de gør sig lige fresher sig lige op. Og så skal vi egentlig bare hurtigst muligt ud af døren, inden jeg kollapser. Så nu er der kraft mod døren. Så vi har sat os ind på en restaurant, der hedder Caesar, og det har været det er en restaurant, hvor der har været sygt mange kendte og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er mega lækkert herinde. Vi har alle sammen bestilt cola, og jeg var så sulten. Eller jeg er mega sulten. Jeg har bestilt en pizza. Så nu skal vi bare ud og flæske den. Okay guys, så lige nu der står Silla og jeg på vores lille soveværelse. Og Aya og Sara, de sover der, men jeg viser jer lige hytten i morgen. Nu vil vi egentlig bare sove, og så ses vi, når vi står op. Miau. Jorden patvær. Helikopter, helikopter. Bare kommer, bare kommer. Nej, slår dig, ja. Okay guys, men vil I se min pyjamas? Det vil I gerne. Godmorgen alle sammen, og velkommen til en ny dag. Nu er det vores første rigtige dag i Paris, og det er fredag den 19. november. Så jeg står lige ude på vores marmor badeværelse. Vi venter egentlig bare på at kunne komme ud af døren, og så skal vi ned og finde noget morgenmad. Det bliver mega lækkert, og jeg er faktisk mega sulten og tørstig og det hele. Jeg har faktisk stadig ikke fundet ud af, om man må drikke vandet her. Men måske vi lige skulle finde ud af, om man må. Der står, heldigvis kan man i Frankrig med tommelfingerregel drikke vandet fra alle offentlige brønde, og derved også fra vandhanerne i Paris. Det smager lidt af klor, men det er for at rense vandet. Okay. Så vi har faktisk et lille køkken her. Altså, hvor skal vi komme? Så går vi rundt der, går rundt lige nu. Let's take it, it's like... I'm never been with the baddie. Ja, jeg spørger Sille. Nu er vi lige kommet ud i vores gård, og den er faktisk mega hyggelig. Vores opgang, den er der, og så bor vi sådan deroppe på tredje sal. Og jeg tænkte lige, at jeg kunne vise jer sådan entréen, fordi den er seriøst flot. Overvej lige, hvor pænt det er. Prøv lige at se nogle outfit-billeder, man kan tage her. De er allerede fuld i gang. Sorry. Så nu skal vi bare finde en metro, og så skal vi til Marseille. Er det det? Nej, Marseille er i Sydfrankrig. No. Montmartre. Montmartre. Metrokort. I Latina-kvarteret. Vi sidder ved den der sø. Nej, der hedder Sande. Vi har bestilt noget lækkert crepe breakfast, så vi får en lille pandekage med Nutella og lidt croissant og sådan lidt forskelligt. Girls, I'm so hungry, so... Jeg vil gerne købe den her, fordi hun synes, den er mega nice. Og trendy og fed. Og trendy og sej og gå med og sådan. Tillykke med den, Lise. Tak. Hallo. Den klæder dig. Jeg ligner en svamp, jo. Ej, det er flat. Jeg tror, du har den lidt forkert. Altså, jeg gad meget godt have en, men jeg ser da helt underlig ud. Hvordan har man sådan en her på? Men skal den ikke bare red guide. Hvad så, Napoleon? How to do this? Kig. Okay, så Louise har lige spurgt, hvordan man gør det. And it was like this. Like this. Her. Ja. Så lige nu er vi inde i en souvenirshop, fordi visse personer gerne vil det. Så nu der står vi faktisk lige ved Notre Dame. Hvad? Notre Dame! Så skal vi Notre Dame! Og Silla har fortalt, at på fransk betyder det vores dame. Hey! Sorry, can you take it? Slutty nonny. Slutty nonny. Slutty nonny. Let's get it from the phone and find the phone.
don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating. Nå, hvad hedder du så? Sildøj. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Klokken den er 2:45. Sille og jeg, vi har lige bevæget os ind her ved Lura. Hun står dernede og venter på mig. Men Sara og Aya, de ville sygt gerne i Primark, men der findes ikke en Primark her i Paris. Det ligger lidt ude for byen, så nu er de taget offentlig transport. Jeg ved ikke, hvor lang tid for at komme hen til Primark, men det orkede vi ikke lige. Så vi vil hellere blive i Paris. Louvre. No, thank you. You're so pretty. Why you said no? Thank you. Det er den der emoji. Yeah. Din yndlingsemoji. Yeah. No, thank you. Noget, som vi virkelig har lagt mærke til, det er, at vi bliver kaldt Princess Mademoiselle, og jeg ved ikke hvad. Hvad kan jeg sige? Status. Så lige nu sidder vi på en café lige ved Eiffeltårnet faktisk. Vi kan ikke se det, men det er fordi, at vi var så sultne, så vi simpelthen bare satte os på det første café, vi spurgte. Og den hedder Brasserie de la Tour Eiffel. Jamen altså, hvad fuck? Lige nu har vi bestilt noget mad, og vi er rigtig sultne, så vi ved det. Der kommer nu. Sige, du var sat der. Ej, hvor jeg sult og muller. Så nu er klokken blevet... Nu er klokken blevet... Så nu er klokken blevet... Stop. Marijuana. Marijuana. Så nu er klokken blevet 17:41, og vi sidder simpelthen, og vi har fået spist vores mad, og vi skal faktisk bare lige tage betal. Og i mellemtiden er det faktisk blevet mørkt. Eiffeltårnet, det står jo mega stort lige herinde på den anden side, og vi tror at lidt, at der er kommet lys i det nu, så det glæder vi os lidt meget til at se. Oh my god! Nej, hvor er det flot! Jeg føler sådan, at jeg ser en kendt. Hvad? Hvad kendt? Ja, det er ikke engang løgn. Så gør jeg mobbe mig hvad er det, folk? Okay. Jeg kan forstå verdens mest kendte Så klokken lige nu, den er 20:23. Vi er kommet hjem fra vores gåtur. Vi er blevet, hvad hedder det? Vi er hentet. Vi er taget hjem, vi er kommet hjem. Nej, men sådan at vi er blevet samlet igen. Hvad? Forenet? Ja! Forenet, Padma! Vi er blevet forenet med Sara og Aya igen, og vi har faktisk også været nede i en eller anden supermarked. Det er også derfor, jeg blandt andet har købt Sugar Buns, fordi de smager mega godt. Men status er, at vi har også købt Red Bull og noget Boost, så vi skal faktisk købe Boost. Hvad? Ej, det der skal vi ikke have med. Jeg er lige glad. Oh. Og så skal vi in the city. Så klokken den er simpelthen ramt klokken 22 nu. Og vi sidder lige nu i vores lounge. Vi har simpelthen gjort os klar, fordi at vi skal i byen. Så vi sidder lige og drikker lidt vodka Red Bull. Det er fucking stivende. De andre piger, de gør sig stadig lidt klar, men vi sidder faktisk bare og hører lidt musik. Og jeg kan huske den her. Men sagen er den, at vi simpelthen satser. Vi tager på den sådan mest eftertragtede natklub her i Paris, der hedder Le Arc. Nej. Lorlac. Lac. Vi har været inde og læst dens anmeldelser, og ja, vi tror lidt, det er det parisiske Arch. Der skulle være ret svært at komme ind og sådan noget der, men tre synke... Nej. Men nej, dog ikke! Men tre samme kusser på flot! Med jorden kan være. Med fænomenal patværk. Jeg tror, det er patværk. Det er faktisk kirsebærsten. Og jeg kan få ordentligt kirsebærsten. Okay, hvis I har samme humor som os igennem den her vlog, så please gå ned og kommentere samme humor. Please. Jeg ved ikke engang, hvad er. Du må ikke tage det der med i vloggen. Men hvad er det?
Er det diskriminerende mod nogen? Ja, det tror jeg, det er. Så ja, hvis I vil se mit outfit. Så mit outfit, det består ellers af den her mega flotte top, som jeg faktisk også havde på i mine tatoveringer video. Den har også en mega flot ryg. Og så har jeg mine sådan grønne læderbukser på her. Og ja, så har jeg bare smykker, krøllet lidt mit hår, og yes. Og så har hun også en omgang i orden, Pappa. Og vi har faktisk fundet ud af, at de er rigtig stramme med sådan noget med dresscode og sådan noget herhen i Paris. Men vi tænker bare, fordi vi har et fænomenelt patværk, så går det nok. Slap nu af. Nå. Yes. Send mig en DM på Instagram, hvor I laver sådan. Det er okay, jeg har en helt flad mave. Jo, hatfart! Vi er kommet ind på den mest prestigefulde klub i hele Paris. Og der er vitterligt en sådan der en vagt på toilettet. Man må absolut ikke gå to ind på et toilet, som vi jo er vant til. Men nu skal vi bare op. Vi skal bare fyre den af. Oplevelse at være i byen i Paris. Altså, og jeg ved ikke engang, hvor vi er, og folk de snakker til os, og vi kan ikke fransk. Du kan ikke nok gøre noget. No, okay. Han forstår ikke engelsk. YouTube. Wait. And your name? Voudrez-vous? Darkou. Rejoin. Darkou. Oui. Darkou. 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 De vil gerne være med i YouTube, de har lige sagt ja. Mouna? Ouais. Mouna. Passez. Voudrez-vous? Voudrez-vous? Rejoindre Charles de Gaulle. Okay guys, så klokken er vitterligt 4:30, og jeg har bare tænkt mig at sige godnat, og så ses vi i morgen. Good night. I går, det var noget af en nat. Vi skal faktisk bare ud af døren, fordi vi skal på McDonald's. Vi står inde på en fransk McDonald's, og den er helt anderledes. Man kan vitterligt få alt muligt, man ikke kan få i Danmark. Altså, det ser sygt ud. Og det er sådan en helt anden konceptagtigt. Også butikken ser helt anderledes ud. Ej, jeg har allerede fået sin mad. Ja. Jeg glæder mig til at smage, hvordan sådan det smager. Ja, man kan simpelthen få salat. Så ligger det i sådan nogle her bokse. Og jeg har lige fået min mad, man får det i sådan en her bærepose. Det er mega smart. Så nu er klokken blevet 20 minutter over 3. Og vi skal... Vi kommer over. Okay, det er verdens voldsomste vej, det her. Nu kan jeg lige vise jer det. Okay, man kan ikke helt fornemme det, men de kører altså sindssygt. Og der er ingen sådan system. De kører bare, hvor de kan-agtigt. Og der er heller ikke noget lysregulering. Så sådan, det handler om at løbe over, når der er fri bane. Men nu der står vi altså lige over for Triumfbuen, og den er kæmpe. Den er seriøst surrealistisk stor. Meget større ud. Vi skal lige se, om vi kan sætte os hen i en kø, fordi at vi vil rigtig gerne op i den. Vi har nemlig fået at vide, at man kan komme op og stå på taget og se udsigten ud over hele Paris og Eiffeltårnet, så det skal vi lige se. I must be tough, I must behave, I must keep fighting. Don't give it up, I want to keep us compromising. Open your arms and pray to the truth that you're denying. Sense that you've been hiding. Where are you taking me? I can't be blamed. I want you to want me. You know that.
op på Triumfbuen, og vi står altså lige her med udsigt til Eiffeltårnet, og det er mega tåget, så det er lidt ærgerligt, men ja, vi kan ikke se toppen af Eiffeltårnet, men det er i hvert fald derude. Det er mega flot, vi kan se, hvor vi bor og sådan noget. Jeg skal leve i den virkelige verden. Verden skal ikke ses igennem et kamera. Jeg er YouTuber, lige kæft. Og Aya og Sara var oppe og skændte sin natdog. Det var sjovt. Jeg var så fuld af, jeg kan lægge mærke til det. Du skulle, jeg så godt, hun lavede det her. Du skal slet ikke snakke sådan til mig. Aya havde fucking meget. Jeg så bare begges hype, man. Jeg så sådan her, æh, jeg får tæt. Sara blev sur over, at Aya kom til at gå ind på en story, og der var fuld lyd på hendes telefon. Så sagde, nå, ja. Nej, det var fordi, hun siger sådan der, Aya, du er ikke... Hun siger, Aya, du er rigtig... Når man åbner lige en story, fordi at man lige sådan har været ude og så videre, og så, lige, så kommer der lige noget larm, ikke? Det er normalt, hvis man ikke har skruet ned. Visse personer her hypede det lidt mere op. Jeg sad og spiste ostemad. Ej, du stod sådan her på toilettet. Jeg vil så fjerne mig. Så er det sådan her. Ja, men jeg gider heller ikke finde mig, hvis der er nogen, der skal kalde mig respektløs. Fordi jeg er ikke den, der er respektløs. Så kommer jeg. Så sagde Sara selvfølgelig bagefter undskyld til mig, og der var intet personligt med. Og shit happens. Lige nu er klokken 6:30, og vi har sat os på en café, der hedder Castel Café. Nå ja, hvis I tænker, hvor fanden er Sara henne, så er det fordi, hun har det lidt dårligt, så hun er faktisk derhjemme. Men vi har bestilt noget mad. Det her, det er en bolognese. Jeg tror, det er sådan lidt dalleballestød, det her. Men nu skal vi lige smage på sagerne. Hvordan smager det, Aya? Det er sådan en underlig kødsår. Hvorfor er den pink? Der er en masse med ost, det kan jeg så godt lide. Det var dejligt at prøve noget mad. I hvert fald magisk kød. Vi tog bare den første restaurant, vi så, fordi vi var mega sultne alle sammen. Okay guys, så klokken den er 11:20, og vi har simpelthen valgt os for, at vi skal tage ud igen i dag. Jeg har fuldstændig samme outfit på som sidst, men det er ligegyldigt, for vi skal slet ikke på samme klub eller noget. En eller anden fra Silles klasse, hun bor hernede lige pludselig, så vi har sådan en aftale, at skulle mødes med hende, fordi hun kender nogle promoters og har fået os på liste et eller andet sted. Så vi skal ned og have metroen, og så skal vi bare mødes med hende. Nu sidder vi i metroen. Det er vores... Det er vores loyale grønne sekser. Hvor skal vi af hen? På Pigalle. Hvorfor er Pigalle? Fordi tænk, hvis vi tager en forkert metro, faktisk. Sille! Hvad? Vi skulle med den blå toer. Hvor har du nogensinde set grønt sekser? Der står blå toer. Kan du ikke godt se det? Sille! Hvordan kan du nogensinde se, at det er en grøn sekser, når der står blå toer? Ja, vi skal på den anden fordi, side. Fordi, Louise! Hej, raffinerede patværker. Så lige nu, der sidder vi faktisk i den rigtige metro. Så sidder der en mand i en modsat metro, sådan her, og kigger på os. Så går vi tættere på ham, så har han bange en... Nej, Louise, han har lige sendt en video af Bove. Nej, vent. Så har han en nylon sok over ansigtet. Hvad fanden? Kan I huske den her sang alle sammen? Bopping cola, bopping løg. Hvad føler Måleslej? Tag og hold din kyst, kølle. Du burde sluge den jælle. Hvad er en jælle? Velling? Velling? Grød? Jo, grød. Så vi er kommet ind på den her bar. Og lige nu der drikker vi noget æblejuice med noget vodka. Okay, så nu er vi lige gået fra baren, og det her det er den absolut stodder tur. Vi går og finder på nye stodder ting at sige hver dag. Hold kæft, nogle flotte sutteflasker, der er hængende, der I får på tiden. Bop min kugle, bop min løg, for føler mig. Hold kæft, nogle borskudder. Hold kæft, nogle borskudder. Kæft, det er ordentligt godt Jupiter-planet. Wow. Hold kæft, hvor er mine klapper. Klapper? De er min grundlomme. Hold kæft, hvor er mine stikkontakter. Og kæft, det er raffineret patværk. Hold kæft, det er nogle røgmillioner klar. Røgmillioner klar, så her, hva'? Godmorgen.
I dag der er det søndag, og det er vores sidste dag. Silde og jeg, vi sover inde på det her værelse. Vi har sovet mega længe, altså klokken den er 11:45 lige nu. Det er helt sindssygt. Men jeg tror også bare, vi har været virkelig trætte og i søvnunderskud. Vi har faktisk været ude at handle ind, så vi har lidt morgenmad her. Jeg synes ellers bare, at den her dag, den skal skydes i gang. Så nu har vi gjort os klar, og vi er ellers bare klar til at gå ud. Vi har også spist lidt morgenmad. Så nu skal vi bare ud, og jeg tror, vi skal have metroen hen til Pigalle. Og så skal vi op i noget, hvad hedder kvarteret? Montmartre. Så skal vi op i noget Montmartre-kvarter. I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Jeg kan ikke stille mig væk. Kom. Hasta la vista. And sometimes more. Well, when we find ourselves when all is said and done and we are dust. Well, honestly, I don't give a damn. Now you're standing in front of me and I think I've gone crazy for you. And honestly, you don't give a damn. Can't hear a thing. I think you've gone crazy for you too. Men nu ser vi lidt mere smilende ud. Jeg kan lige vise jer det. By the way, en kæmpe anbefaling. Jeg har fået en god pizza. Sille har fået trøffelpasta. Sara og Aya har fået noget pasta med cream. Sige lige chatelet. Skal jeg sige tartelet eller chatelet? Nej, chateletes hals. Chateletes hals! Chateletes hals! Hey guys, så klokken den er faktisk 23. Det er jo vores aller sidste dag i dag, det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men det er det i hvert fald. Vi har fået gjort hytten rent, eller det vil sige, at vi har ryddet op og støvsuget og gjort det, som vi lige sådan kunne gøre i dag. Og så skal vi op sådan klokken 4 eller sådan noget i morgen tidlig. Så ja, jeg skal ind og sove nu. Så godnat. Ja, tak. Hey. Klokken er virkelig 4 om morgenen lige nu. Okay guys, så lige nu der sidder vi i sådan en taxa. Det er også en anbefaling til jer. Der er sådan en tjeneste, der hedder Bolt, B-O-L-T. Det er mega nemt. Man skal bare downloade appen, og så fungerer det lidt ligesom Uber. Det skulle være ret billigt af sådan, i hvert fald normal taxa. Klokken den er 4:45, og vi kommer ud af døren. Og nu er vi egentlig bare på vej til Charles de Gaulle. Så skal vi bare hjem til Danmark. Nu sidder vi simpelthen i Charles de Gaulle Lufthavn, og vi sidder ved vores gate. Og vi har lige været nede på Starbucks. Den er lige åbnet klokken i 6 lidt over. Jeg købte en lille juice. Fordi jeg vil også købe sådan en her fætter med emmentaler og ham, som vi bare vil flæske nu, og så skal vi borte om en halv time.